Det er ikke sikkert. Jeg skal ud af med ruskes. Der er fuld tid der, du. Kom også. Aldo, nej! Aldo, lad være. Kom ind med den der, Rotte. Hvem havde der går der nu? En lille eller en røde? Det er Katla, du. Der er det har tilsoldaten. Kan du se, Janne? Der er masser af liv i en, du. Ellers så beholder jeg en selv. Jeg tænkte sådan, at alle vi skal gå lige væk. Vi skal gå og lægge dig. Og i baggrunden hører I gammel dansk Morten Korch-film. Og se, han lå derovre, han er også i gang med at flå i den der, kan du se det? Ja, ja. Han er kraftigt, men ikke slet. Først tjeneste hun. Hey, skal du komme med, din bandit? Åh, han er stolt, den lille lort. Og bliver æder nogen i skosset, når de ikke er vant til at handle, ikke også? Og bliver æder nogen i skosset, når de nu stikker du også af med sengsoldaten. Hvor skal du hen med den? Ej. Den stiller bare fred. Ja, nu han stjæler den fremme derude. Og nu stikker du også af med et pindsvin.